nået A-finale Single Rescue. Danske hold på bane 3 og 4. Det er dem, der er længst væk fra målen. Dårlig start fra bane 3, må man sige. Det ligner, at det her det bliver et race imellem bane 1 og bane 4. Det er på forhånd også favoritterne. Det er de to hold, der havde bedst point med fra de indledende runder. Det er Reuth Scharpoisten, og så er det Trygfonden Kystnedredning på bane 4 og på bane 1. Altså det tyske hold, det ser meget tæt ud stadigvæk. Det her det bliver afgjort på målstregen. Det bliver rigtig, rigtig spændende det her. Det ligner, at vi har det tyske hold forrest. Det ligner, at vi har det tyske hold forrest. Det har vi. De rammer sandet der. Løber op. Der har vi Reuth Scharpoisten i mål. Der har vi Trygfonden Kystnedredning. Trygfonden Kystnedredning hold nummer 2 kommer i mål for nummer 3 her. Og så har vi endnu et tysk hold. Så nu er ind til nummer 4. Men intet afgjort, før dommerne har talt. Men en rigtig